Jeg har taget uddannelse som eksamineret sikringsleder, fordi jeg bliver ansat som bygnings- og sikringschef, men kommer egentlig fra byggebranchen. Jeg er ingeniør. Der er ude at lave en sondering og snakker med folk i netværket, og alle peger og siger, at det er den eksamineret sikringslederuddannelse, som kan give mig den helhedsorienterede bevidsthed om, hvad sker der egentlig i det marked. Man skal huske, at uddannelsen ikke gør en til specialist, men generalist. Der kommer en masse ting, som man kan bygge sammen og lige pludselig få lidt mere 360-graders blik på sikring generelt, sådan så man kan skabe bedst mulig præventiv forebyggelse, hvis der skulle ske et eller andet, eller mod at der skulle ske noget, men også at vi kan handle mest muligt professionelt, hvis uheld skulle være ude, og der så skulle ske et eller andet. Til daglig kan jeg bruge uddannelsen til at sikre bedst mulig navigering mellem de forskellige delområder. At vi har en sikringspolitik, at vi har et godt og sikkert hus, at vi på bedst mulig måde kan sikre vores gæster, vores medarbejdere, de arbejdspladser, vi har i huset, men også bygninger og særligt de værdier, vi har som kunstmuseum. Og det giver uddannelsen rigtig mange gode redskaber til. Efter jeg har været på uddannelsen og fået et blik for, hvilket både døre, men også faglig input den giver, så har vi nu haft 2 medarbejdere stadig. Nogle er stærke på det personlige, på ledelsesdelen, nogle er stærke på det faglige, på sikringsdelen. Uddannelsen her, den skaber bånd mellem de dele, så vi har både sikringsdelen og ledelsesdelen, og det synes jeg blandt andet har været et af flere rigtig gode redskaber og årsager til, at vi vælger at sende flere medarbejdere afsted på uddannelsen. Det gør, at vi får nogle fælles termer, nogle fælles snakke, så når vi sidder og snakker sikringspolitikker eller risikoanalyser eller forskellige tiltag, løsningsmuligheder, så er det de samme ting, vi taler om, og det giver en væsentlig bedre forståelse og højere sikkerhed generelt i huset. Jeg tror, uddannelsen har været med til at gøre, at vi som kunstmuseum står med et andet sikkerhedsniveau i dag, end vi gjorde for nogle år tilbage. At vi har fået et blik for, vi har fået et netværk, vi har fået nogle andre muligheder, vi har fået nogle værktøjer, nogle redskaber, så vi kan handle på en helt anden måde sikringsmæssigt og dermed også mere professionelt. Så vores forebyggelse og vores forberedelse til en eventuel krisesituation, står vi væsentligt anderledes og bedre i dag.